I dag er vi helt alene på Geek, og altså, der er ikke rigtig noget, der kunne gælde i dag, tænker jeg. Det her det bliver en perfekt dag, uden nogen som helst på Geek. Hej, og vi er bare helt der. Lene, hej Shadis, hvad laver du her? Skulle vi ikke optage i dag? Nå ja, det er jo i dag. Var det ikke noget med, at du skulle sige ja til mig en hel dag? Nå ja. Jeg har sindssygt meget planlagt. Ej, det bliver en dårlig dag det her, kan Nej, jeg godt mærke. Prøv, David, vi skal starte med en god ting faktisk. Ja, vi skal starte med at stå og spille fodbold. Nej, okay, det er overhovedet ikke det, vi skal faktisk. Ved du hvad, vi skal? Au, David, du kan ikke bare skulle fodbold ind på. Jeg skal altså sige ja til Shadis en hel dag, og klokken lige nu er 11 om morgenen. Shadis, han har lige kørt hele vejen. Fra Sjælland til Kolding. Med tog. Det tog kun 3 timer, David. Godmorgen, siger jeg bare. Dagen er startet jo, så jeg skal jo sige ja til alt, hvad du gerne vil have mig til at gøre. Så jamen, hvad er det første, jeg skal gøre, Shadis? Jeg er faktisk lidt sulten, David. Nej, ikke allerede. Du kan ikke være sulten hele tiden jo. Jo, men jeg havde tænkt, vi skulle køre på Mac'en måske. Klokken 11 om morgenen. Jeg mener, det kunne ikke være meget bedre. Jeg mener, ja, ja. Vi skal på Mac'en. Jeg skal selvfølgelig bestemme, hvad du skal have at spise, ikke? Jo, åbenbart. Men Shadis, vi er altså mega tæt på at ramme 100.000 subscribers på kanalen. Så hvis I altså ikke har subscribet nu, så vil det være virkelig cool, hvis I har lyst til at hoppe ned og subscribe. Altså selv Shadis har subscribet, ikke Shadis? Jeg har subscribet, David. På 2 kanaler. Nåede du det? På 2 kanaler. Okay, og det må I altså også gerne gøre. Så bare lav en masse kanaler. Vi skal ramme 100.000. Kom så! Når vi rammer 100.000, så Shadis han... Er det ikke dig, der skal gøre noget, når du rammer 100.000? Nå jo, det er faktisk sådan, det fungerer. Det er faktisk... Der sker noget vildt. Ja. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad det er. Så er vi ved at være ved Mac'en, Shadis. Ja, det bliver lækkert, David. Ja, hvad skal vi overhovedet have? Ja, altså, kunne du ikke tænke dig at betale, David? Jo, det skal jeg jo sige. David, jeg tænkte faktisk lidt på en ting. Ja. Kunne du ikke tænke dig at bestille en hamburger med 10 skiver ost? Det mener du ikke. Det mener jeg. Mener du det? Det mener jeg. Jo, det vil jeg rigtig gerne, Shadis. Skal de andre have noget for kig? Jeg mener ikke noget. Nej, jo. De andre skal faktisk også have noget for kig. Der skulle blive blandet. Det bliver dumt, det her, Shadis. Det bliver rigtig dumt. Super duper. Kan du tage til det for at være fra dig? Hej, jeg skal bede om en hamburger med 10 skiver ost. Med 10 skiver ost? Ja. Ja, det er så sindssygt dumt, jo. Så ikke bare en cheeseburger med 10 skiver ost i? Nej, en hamburger. Ja, lige 2 skiver. Jeg ville have mit arbejde, hvis der kom sådan en idiot som mig. Ellers andet? Ja, så skal jeg bede om 8 til cheese tops. Ja. 3, hvad de hedder? Tasty cheese, yes. Ja. En double super cheese. Og en cheeseburger, og det er det hele. Ja, yes, kan være frem. Ja. Bliver hele dagen sådan her, Shadis? Nej, ikke hele dagen, David. Hej. Den hamburger, den har i hvert fald kostet 52 kroner. 40 kroner af dem, det er ost. Det kan jeg slet ikke holde til sådan noget her. David, vi har faktisk noget, vi skal efter, vi har spist. Hvad er det? Spiste? Det? Nej, nej, det er efter, vi har spist. Ja, hvad skal vi der? Altså, jeg tænkte, vi skulle smutte forbi First Grade, og så skulle du ind og spørge om Morten Münster merchandise, og købe en hoodie eller et eller andet. Så skulle du tage den på og sende et billede til Morten, og så skal vi have en reaktion. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Jamen, der må vi over efter jo. Det gør nu vi. Nu ser vi lige, hvad der er en hamburger med 10 skiver ost, den ser ud. Vi ses på Geek. Hej hej. Jeg tager lige den der pose, Dave. Den lille pose? Jamen, jeg du ved... Du tror ikke, det er min, eller hvad? Nej, jeg... Jo, der er faktisk burger i den her. Okay, min hamburger, den er her. Nej. Det her, det er en hamburger med 10 skiver ost. Ej, hvor er der meget ulækkert. Prøv at se det her. Ej, hvor er det ulækkert. Kunne du tænke dig at smage? Ja, det kunne jeg godt. Det er ren ost, det her. Det er ligesom bare at tage en blok ost og bare tage en bid af det. Skal vi egentlig give de andre maden også? Giver du dem det? Ja. For ja, de andre på Geek må nemlig gerne få ordentlige normale burger. Det var halvdelen. Vil du gerne med over til First Grade og købe Morten Münster, tror jeg? Ja, det vil jeg gerne, Tedis. Lad os køre. det bliver en lang dag, det her, mand. Seriøs, det er 600 kroner for en hoodie? Ja. Så skal jeg have den. Det skal du. En small, medium. Den er der kun i large. Jeg skal bruge en Morten Münster hoodie i XL. Jeg ved ikke, om jeg har den. Ah, okay, jeg tror, en normal XL er fin. Den passer mega godt jo. Den er jeg så meget glad for. Tænk at kunne fyre så mange løgnhistorier på så kort tid. Hej Morten. Jeg er glad for min nye trøje. Så må vi se, hvad han svarer. Ja. Yeah. Det er meget forståeligt. Husk at linke i beskrivelsen under din video til det. Hej. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Kunne du ikke tænke dig at lægge det link i beskrivelsen, David? Jo, det kunne jeg godt tænke mig. Der er link til Mortens merch i beskrivelsen. Gå ind og købe det. Nå, så er vi kommet tilbage. Ja. Yeah. Yes. Jeg har allerede næste ting klar. Du har du næste allerede? Jamen, jeg har lige fået min hoodie. Må jeg ikke lige... Jamen, er du ikke også glad for den?
Jo. Det næste ting, jeg hørte noget om, at I lige har åbnet en ny server inde på Firecraft. Ja, det er rigtigt. Ja. Skal vi ind og købe alt muligt der også? Med dit kort måske? Altså, det er ikke så meget det faktisk. Jeg ved, der er masser af spillere, der spiller der lige nu, fordi der er skole. Og der er åbenbart mange, der sidder og spiller i skoletiden. Det er faktisk rigtigt. Altså, jeg vågnede op i morges, så lukkede ind, så var der 50 online. Og så var det sådan, det er skoletid. Så lukkede jeg ind, så spørger jeg lige, jeg skal ikke i skole. Vi er i skole, Judex. Altså, nu når der sidder så mange spillere inde, så man så ikke give dem nogle gratis ranks og sådan noget måske? Jo. Ja, det skal man det da. Det lyder det som en god idé. Vi giver nogle gratis ranks ud. Sådan der. Hej. Nogen, prøv lige at se, hvor mange der sidder inde lige nu. 89 spillere. Er det går lidt amok. Alle skriver ja, faktisk. Ja, okay. Jamen, sig det tal, Jettis tænker på fra 1 til 100. Kan du ikke tænke på jo, tal? Jo, jeg tænker på tal. 83. Nogen der siger 83, nogen der siger 83. Der er ikke nogen, der siger 83 endnu. Kom 88, så. Der var en 88, der er en 81. Det er tæt på nu. 42. Hvorfor er der ikke nogen, der gætter det? Ja, jeg tror ikke, de kan gætte det. Jo, de skal kunne gætte det. Jettis tænker på 16. Nej, jeg tænker ikke på 16. Det gør jeg ikke. Hvorfor er der ikke nogen, der gætter 83? Ej, hvorfor er der ikke nogen, der gætter det? Hvordan er der ikke nogen, der har gættet det endnu? Der er ikke fundet en vinder endnu. 83, kom on! 82. 84, 82. 83! Ja! Dansken! Dansken! Og vi giver simpelthen, hvor mange keys er det? Hvor mange, hvad vil det være? Bare en enkelt, det er fint, er det ikke? David, kunne du tænke dig at give 3 keys? Ja, det kunne jeg godt se, Jettis. Sådan, så lykke med keysene, dansken. Det fik vi da givet ud. Join Firecraft IP lige her. Okay, Jettis, hvad skal vi gøre næste gang? Eller nu? Hvad skal vi gøre nu? Ja, David. Altså, jeg ved ikke, jeg føler lidt, at jeg mangler nogle følgere på Instagram. Jeg poster ikke sådan super meget på Instagram, og derfor så tænker jeg lidt... Altså, jeg ved, du har mange følgere på Instagram, så kunne du ikke give mig et shout-out? Skal jeg give dig seriøst et shout-out på Instagram? Ja, bare lige lave sådan en kort video, hvor du lige siger, at folk skal følge mig. Så jeg gør det på en video? Ja. Hej, jeg vil bare lige sige, at man skal gå ind og følge Jettis på Instagram. Man kan bare følge ham lige der, og han laver nogle gode opslag. Tusind tak, David. Ja, gå ind og følg mig. Det var så lidt, Jettis. Hvad er det næste, vi skal nu? David, det er rigtig varmt i dag. Kunne du ikke tænke dig at tage Morten Mønster merchandise af? Skal jeg tage det af? Jo, det vil jeg gerne. Det er ret varmt udenfor. Det er faktisk betænkeligt, at jeg lige at sige det. Yeah. Altså, jeg ville jo gerne have haft det på i hele videoen, ikke? Vil du gerne det? Ja, det ville jeg faktisk gerne. Vil du gerne have det på? Ja. Vil du også gerne have det af? Ja. Okay, du vil gerne tage det af. Ja, for det er 20 grader i dag. Oh. Tak, Jettis. Det var virkelig rart. Altså, ikke fordi det er Morten Mønster, bare fordi det er varmt. Så. Yeah. Ja, det lover jeg, Morten. Ikke? Det lover jeg, Morten. Jeg lover det! Jeg kunne faktisk godt bruge noget drik, David. Kan du ikke gå ud og hente noget til mig? Jo, hvad vil du have? Var han faktisk kondi? Den ligger lige ved siden af os, nemlig. Jo, det vil jeg gerne. Jo, ej, nemt. Ej, det er jo perfekt. Ja. Tak. Nå, skal vi så bare drikke dem her? Så har jeg faktisk noget, du skal være med til. Ja, det vil jeg rigtig gerne, for jeg skal sige ja. Ja, vi skal køre i en hel time faktisk, David. Nej, det mener du ikke. Vi skulle lave noget, men det er lidt smule hemmeligt. Skal vi køre en time? Vi skal køre en time. Så er det op ned, eller? Vi skal til Silkeborg. Jamen, Silkeborg, here we come. Vi drikker lige faktisk, ikke? Ja, må jeg godt det? Ja, vi drikker lige vores faktisk. Okay, ja, det vil jeg gerne. Hvad, David? Kunne du ikke tænke dig at køre galt? Cities. Ja. Jeg mener, jo, det kunne jeg da godt tænke mig. Nej, David, okay, kunne du tænke dig at lade være? Ja, det kunne jeg godt tænke mig, Sten. Okay. Du må ikke gøre sådan der, jo. Jeg tror ikke, du vil gøre det, vel? Jamen, jeg bliver jo nødt til det. Det er jo den her dag. Men hvad skal vi nu? Jamen, David, kunne du ikke tænke dig at hjælpe mig med at lave min 50.000 sub special? Din 50.000 sub... Er det det, vi skal? Det er lidt det, vi skal, faktisk. Du joker, ikke? Nej, det joker jeg ikke rigtig med. Jeg er tæt på 50.000, jeg har ikke ramt det endnu. Ja. Men jeg tænkte, at det var på tide, at jeg fik det gjort allerede nu. Altså ramme 50.000 eller lave din subscriber special? Begge dele. Okay. Vi er simpelthen kommet til Silkeborg, og prøv lige at se, hvem vi simpelthen er kommet herover til. Hej alle sammen. Hvem er du? Ja, hvem er du? Nu skal I bare høre. Jeg er ham der fra TikTok. Vi har simpelthen optaget en masse til din job special. Ved du hvad? Hvad nu? Kunne du ikke tænke dig at hoppe i havet? Eller i vandet? Altså at hoppe i vandet, det er jo teknisk set bare lige at dyppe. Vil du det? Ja, det vil jeg gerne, Jettis. Det vil jeg rigtig gerne. Kunne du tænke dig at hoppe i? Ja, det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Ej, hvor lækkert. Jeg skal ikke gå længere ud, hva'? Kunne du tænke dig at gå længere ud, David? Ja, det kunne jeg godt tænke mig, Jettis. Kunne du tænke dig at gå lidt længere ud, David? Ja, det kunne jeg godt, Jettis. Hvor er jeg bare glad for den her dag, Jettis. Ja, det kan jeg faktisk godt forstå, David. Så nu er han i gang med at skylle sine fødder, ikke? Hvorfor spørger du ham ikke, om han lige kan... David? Hvad? Kunne du ikke tænke dig lige at skylle håret lidt? Jo, Jettis. Er det nok, Jettis? Kunne du tænke dig at gøre det lidt mere? Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Okay, det er fint nok, David. David, nu er du blevet tør igen. Eller tør, det ved jeg ikke. Overhovedet ikke. Anders har sådan et hjul med, og jeg tænkte lidt, om du ikke kunne tænke dig at spinde på hjulet og gøre, hvad der står på det? Jo, det kunne jeg rigtig godt tænke mig faktisk at gøre, så det gør jeg bare.
Og han finder hjulet. Jeg er pludselig glad for, at lander mega dumt. Hvad lander den på? Freestyle rap. Det er du god til, David. Giv mig et emne og et beat. Okay. Og jeg kan bare overhovedet ikke finde ud af det her. Jo, du kan. David, jeg har set dine gamle rap videoer. Kan du ikke rap om heste eller sådan noget? Okay. Yeah. Julix, jeg vil gerne klappe på en hest. Og Shadis, han skal være den næste. Og jeg ved ikke, hvad der er bedst. For næste gang jeg gør det, så bliver jeg selv den hest. Hey! Rate lige min freestyle rap nede i kommentaren. Og jeg er jo ikke den bedste. Altså hvis jeg skulle være den bedste, så skulle jeg være skaldet, ikke? Kunne du tænke dig at klippe dig skaldet? Okay, David, vi springer den over. Den springer over. Lover du det? Ja, det gør jeg. Vi er simpelthen kommet til Geek igen, og David? Ja, der er sket noget dumt. Ja, det der er sket, det er, at du har glemt din nøgle. Ja, fordi hvis vi lige går over til døren her, så hænger min jakke inde bag den blå jakke derinde. Og der er din nøgle i, David. Og der er min nøgle i, og yeah. De andre, de har jo selvfølgelig haft fri, imens vi har været væk, så der er simpelthen låst. Der er ikke noget sted. Altså, når der er låst, så er der låst. Altså, og der er alarm til og alt sådan noget, og jeg har... Vi kommer ikke ind. Der er ikke noget at gøre. Heldigvis har jeg ikke noget derinde. Og Shadis, du har et tog, der går om jamen, en time. David, ja? Inden da. Ja. Din bil, den ser en lille smule beskidt ud. Gør den ikke det? Synes du det? Ja, det ved jeg. Det synes jeg lidt. Kunne du ikke tænke dig at tage vaskehallen? Så, David. Så er vi ved vaskehallen, Chetis. Det er lige her, hvor vi skal være. Hej. David, det er altså ikke en drive-thru. Hallo. 7 chili cheese tops. 8? Ja. 8? Hvad skal nu? Vil du have rabat næste gang? Nej. Nej. Trykker du nej? Hvorfor trykker du nej? Jeg gider da ikke have deres reklamer. Vil du ikke have rabat? Nej. Kunne du tænke dig at sætte lux? En vask til 229 kroner. Det koster 229 kroner. Vil du blive i bilen, mens ja. Du vasker? Ja. Ja, det vil jeg gerne. Okay, jamen det bliver spændende at se, hvad det her deluxe vask det kan. Altså, Shadis, hele min spoiler på Teslaen er lige røget af. Det er løgn. At bilvasken deluxe. Prøv at se, Shadis. Den her, ikke? Den skal sidde her. Den er jo fuldstændig flækket af. Ja, den er flækket af. Det er godt nok også for dårligt på en deluxe vask. Altså, det skulle det er være sindssygt. Bedre. Det skulle være bedre, og så udlægger det min Tesla. Sådan kan en dag også udvikle sig. Så kan man faktisk sige, spoiler alert. Fordi spoilerne ja. Alright, Shadis, vi er simpelthen kommet til stationen nu, og dagen den er ved at være omme. Er der noget sidste, jeg skal gøre eller sige ja til dig med, så er det simpelthen nu. Ja, David, kunne du ikke overføre mig 1000 kroner på måde? Okay? Mener du det? Jeg mener ja. Jo, det vil jeg gerne. Det vil ej, jeg hvor, rigtig hvor er du gerne. Hvor du vildt, David? Det var så lidt, Shadis. 1000 kroner, værsgo, Shadis. Til Shadis. Ja, tak. Det var så lidt. Jamen, så tror jeg vil smutte. Ja. Hej. Vi er nu blevet færdige med at sige ja til Shadis en hel dag. Shadis han er altså lige hoppet med toget, og vi skal simpelthen til at hjemme af, så jeg vil simpelthen også afslutte den her video. Like videoen, hvis I godt kunne lide den, og så ses vi altså bare i den næste video her på David Jer-kanalen. Hej!